Kubi er et dansk designfirma med stor international anerkendelse. De kombinerer fortiden med fremtiden med genfundne designklassikere inden for den internationale designscene, hvor de bringer lamper som Multilight og Bestlight tilbage ind i det moderne hjem. Særligt den ikoniske Bestlight lampeserie fra Kubi har en stor plads i danskernes hjerte. Derfor kan du naturligvis opleve den og mange andre Kubi-lamper hos lysmesteren i Ringe, kun 14 minutter fra Odense og Svendborg.